Hej alle sammen, velkommen til vloggen, og velkommen til den første vlog her efter USA. I dag skal jeg en tur til København. Jeg skal ind og mødes med en fotograf, der hedder Mark. Vi skal ind og lave nogle hyperlapse, nogle timelapse, spise en lækker burger og bare hænge ud. Som sagt, så har jeg lige været en tur i USA. Hvis I ikke har set de vlogs derfra, så har jeg lavet en playlist. Der er altså virkelig nogle fede videoer. Hvis I godt kan lide mit rejseindhold, så kan jeg varmt anbefale de her videoer her. Jeg vil også lige sige, at i den næste video, der kommer jeg til at lave en Q&A. Så hvis I allerede nu har nogle spørgsmål, så skriv ned i kommentarfeltet. Så tager jeg de spørgsmål op i den næste vlog. Men nu skal jeg faktisk til København. Vi skal mødes her om ikke så længe. Så lad os komme i gang med vloggen. Så er vi i gang med vores første hyperlapse her. Det må jeg indrømme, det er ikke noget, jeg har lavet så meget af, men jeg synes, det ser vanvittigt fedt ud. Og ja, nogle gange så er det bare kastet ud i det, og så må det blive en succes eller ej. Men det, der er teknikken i det, det er, at man tager et billede, så tager man et skridt i billedet igen, og så skal man altså op på omkring ja, ca. 200 billeder for at lave en videosekvens. Og det vil så svare til, ja, til ca. 8 sekunder eller sådan noget, ikke? Så ja, det, man skal have lidt tålmodighed med det, og det er også svært, hvis man står som det her. Der er ikke så meget plads, så kommer der lige en cykel. Og sådan lidt forskelligt, og ja, man skal prøve sådan at holde et fokuspunkt. Så jeg har sat det der grip på, og så gælder det altså om at ramme et punkt, som man hele tiden tager billedet af, for at skabe stabilitet i den her hyperlapse. Hvad har vi der, Mark? Gasoline grill, to cheeseburger. Ikke dårlig? Nej, ikke. 100 kroner for sådan en ballademager her. Det er sådan relativt dyrt, men jeg tænker det er godt. Så er det... prøv lige at se her. Cheeseburger. Lækkert. Ej, og med godt med løg og sådan noget. Er det din go-to den her hver gang? Ja, det er det. Okay. Ja, fordi jeg var sådan lidt i tvivl og spurgte dig lige, hvad skal jeg tage så? Kom Mark med anbefaling med sådan en her. Mm. Ja, det er virkelig godt. Okay, for den fedtet. Det er helt vildt. Det sejler simpelthen bare ud af den. Ej, jeg synes, det er værd 100 kroner for sådan en her. Mm. Ja, nu har vi gået rundt nogle timer her i København og fået lavet ja, nogle hyperlapse. De tager sådan hvad, 20 minutter per stykke eller sådan noget, ikke? Jo. Resultatet, det bliver altså også lige det bedre, ikke? Men ja, jeg vil lige også shoutout Max' kanal. Han har både YouTube-kanal og en Instagram-account, der er linket ned i beskrivelsen. Jeg opdagede først din Instagram. Du laver nogle sindssygt lækre ting med din gimbal, hvor du tager rundt og laver ja, sådan noget real estate og sådan noget. Ja, lige præcis. Jeg laver rigtig meget behind the scenes og video-content generelt. Ja. Ja. Så hvis man er interesseret i ja, sådan noget content, så hop ind på hans kanal. Der er virkelig, virkelig mange fede ting der. Så har vi fundet en ny lokation. Vi tager hvad hedder det, en hyperlapse der med Tivoli. Og det, der er rigtig godt her, det er, der er så meget plads at arbejde på. Her bliver vi ikke kørt ned og gået ned af alle mulige turister og sådan noget. Fordi det kræver lidt plads at lave de her hyperlapse. Og du prøver den på Insta 360? Jeg prøver på 360'eren. Mm. Det bliver lidt spændende at se, om den lille sensor her kan klare det, hvor der er så mørkt i forhold til ja, på kameraet. Hyperlapse. Yes. Det er så nemt her med en 360. Vi ligner nogle idioter, folk glor også på os. Så der var at følge med altid. Sådan en kinesisk turist, du ligner lidt, og så du skulle lige have sådan et nummer derop. Ja. Og sådan en lille højtaler, du lige kunne gå og guide folk lidt. Ja, jeg er blevet kinesisk turistguide. Det ved jeg ikke rigtigt. Co-created with AI. Jo, der det tænker jeg. AI designet. Så en Coca-Cola Zero 3000 edition. Den burde de altså lave Pepsi Max. Så vil jeg købe den 100%. Den er flot, skat. Så er vi klar til vanlife. Ja. Og flot farver. Det er sådan en god ja, til foto og sådan noget. Så det er virkelig godt. Ja, mega godt. Mm. Så er det næste dag, jeg kom ind på kontoret. Da jeg var i USA, der lavede jeg faktisk lidt ekstra optagelser. Jeg havde den her Insta 360 Flow med på turen, og jeg fik lavet nogle ret fede ting med min telefon. Jeg vil ikke fortælle for meget, jeg vil hellere vise jer nogle af de ting, jeg lavede. De kommer her.
Så står jeg her i Monument Valley i USA på vores USA-tur. Står her med Insta360 Flow. Jeg synes, det er en ret fed stabilizer. Der kan man altså sætte sin telefon på. Og så kan man lave nogle, ja, eventuelt nogle cinematic skud. Det kan jeg rigtig godt lide i min vlog. Fordelen med sådan en setup her, det er, at det fylder ikke særlig meget. Og der er altså virkelig overraskende god kvalitet på telefoner efterhånden. Her der kan jeg skyde en 4K60. Ja, måske et cinematic skud. Vi kan da i hvert fald lige prøve. Jeg sætter den til optag her. Jeg har bare simpelt klikket min telefon fast på. Og så kan vi prøve at gå frem her. Jeg tænker at bruge den her busk som forgrund. Prøv at lave her. Det er noget, jeg altid godt kan lide, når jeg laver skud. Det er at have, man skal tænke, at et foto er egentlig ret flat. Så det gælder om at have noget forgrund, noget mellemgrund og noget baggrund. Og her der har vi altså Monument Valley som baggrunden. Det fungerer faktisk meget godt, men ja, vi kunne også prøve at lave noget andet. Vi kunne se, der er nogle fede blomster herovre, kommer herover. Jeg går lige at lave sådan en cirkelbevægelse her, hvor man kommer lidt rundt om tingene her. Så der er masser af muligheder med kreativitet i sådan en her. Jeg kan lige vise, hvordan man lukker den sammen her, så trykker man bare sluk. Hører telefonen af, og så kan jeg godt lide, at den har sådan en sammenklappelig funktion, hvis man kan sige det. Så den er ultra kompakt, ikke? Det er jo skidesmart, det der. Og så tager man bare lige det her mount af her, og så fylder den endnu mindre. Det er der med at sætte telefonen fast på. Det er sgu smart. Yes, det var lidt ekstra video fra Insta360 Flow. Jeg synes, det er, ja, som sagt, en super interessant stabilizer og rigtig god for begynderen, hvis man ikke gider gå og bruge rigtig, rigtig mange penge på udstyr. Så det her er altså en rigtig, rigtig god begynder. Omkring 1000 kroner, og så er man altså flyvende i forhold til at lave nogle fede billeder. Men ja, det næste stykke tid på kanalen, der kommer snart noget nyt vanlife-indhold, som vi måske så lidt tidligere, så skal mig og min kæreste, vi skal en tur til Norge. Ikke så mange dage, men vi kører en lille uges tid op igennem Norge, og forhåbentlig skal vi op og se noget nordlys. Og jeg kommer selvfølgelig til at lave nogle vlogs fra turen. Hvis I har nogle steder i Norge, som I godt kunne tænke jer at se her på bloggen, skriv endelig ned i kommentarfeltet. Jeg tager gerne imod gode råd. Jeg elsker altid at læse jer sådan tips til gode steder at besøge. Husk også, at jeg laver en Q&A i den næste video, så hvis I har nogle spørgsmål, så skriv endelig ned i kommentarfeltet. Så kan det være, at dit spørgsmål kommer op i næste vlog. Men jeg vil efterhånden snart runde vloggen af. Tusind tak, fordi I så med i dag. Vi ses om ikke så længe. Ha' det rigtig godt. Hej.